Christian. Vil du ryge? Fuck, jeg sagde ikke. Yes, it happens. Yep, shit happens. Yep. Nej, det har... Jeg har kloge herovre. Han er kendt som kloge. Lad os få et interview, Christian. Sin første tatovering. Hvad siger du til det? Hvad siger du til det? Så Mix ikke den eneste, der er med en. Så faktisk skal meget på ham. Han Mix har bare et anker på foden. Sådan der. Nej, det skulle så på den der. Nu sker der altså. Nu sker det. Okay, en brænder. Det var hver dag, jeg vågnede op skadet. Du vågnede op i morgen med et anker på foden. Og her, hver gang jeg skider, så skal jeg så glo på de der 2, jeg har lavet. Jeg starter med den der middag fra, okay? Okay. Gør det ikke vildt, mand? Det prikker bare et kilder sådan lidt. Ja, det føles sådan lidt specielt. Der er stregen. Hvad er det stille? Det er dig, der ikke så stille. Det er jeg, der bare sidder og fyldt det der. Ja, han så bare sejler. Skal jeg holde af hånden, så? Fuck, bare huden tynd, der er på foden, mand. Og nogle gange så kommer der bare sådan en ordentlig prik, mand. Ja. Jeg er nervøs. Jamen, jeg er. Ja, du så ryster. Shit, man. Christian, du har godt indset. Fuck, det gør alligevel ondt, mand. Okay, tudefjæs. Skal du lade en, mand? Hvad? Skal du lade en, mand? Jeg er ikke idiot, kan. Christian, du har godt indset, at du skal have sukker på resten af dit liv, når du er nærheden dine forældre, ikke? Jo. Når du bare er i nærheden af alle. Det er jo en type hemmelighed, Hvorfor ligner det en pik nu? Fuck, det var fedt, hvis jeg havde taget mig på Christian og lavet en pik. Fuck, mit ben, det ryster, mand. Jeg håber, der går så meget betændelse. Det er skambeteret foden. Nej, nu. Han lå sidde så stille, mand. Han lå sidde, der var regnet med betændelse. Ikke noget med betændelse. Christian, hvornår kom du på den her idé? Altså? Jeg ved det ikke, fordi jeg tabte stenbæks papir. Okay, det er færdigt. Ja, men lad os nu lige se det, fordi det går, at lige skal føre sin tur med eller noget, det skal den. Christian Torbro Jensen. Jeg har fået lavet den så tilbage. Shit. Fuck, mit ben, det ryster, mand. Ja, jeg kører lige det der ekstra gange dernede i bunden. Du er på ekstra gange. Ja, præcis det der. Så er det der fuldstændig masse så fejl. Ja. Det er noget givet, du så stille, mand. Du har givet, du så stille, mand. Lad din lille Christian en trykker. Hvad? Er du dum eller sådan? Ej. Lad lige arte. Hvad der var derude? Jeg ved det ikke, men det syrer af helvede til, mand. Det sviger alligevel længden, ja. Hvor der er jeg en vende, så du ikke. Hvad laver han?
Hvad er det der? Ja, hvad laver du? Der kom lige horn på. Horn på. Tak, mand. Horn på din. Okay, det er slut. Nej, men det ene horn er meget større end det andet. Nej, ja, det er lige